So, welcome, Tim. Jeg har de sidste års tid arbejdet med et projekt, som jeg kaldte Gaden som instrument. Og det jeg ville med det projekt, det var at lave workshops på gaden for almindelige mennesker. Og vi lavede et setup, der svarer til det, I kan se her, som jeg vil demonstrere lidt senere. Almindelige mennesker kom forbi, og jeg spurgte, vil du være med til det her? Og de sagde som regel nej. Så var der nogen, der sagde ja. Og dem, der turde sige ja, de fik lov til at være med. Og vi optog lyde fra gaden, ind i computeren, og så formede med vores stemmer og smartphones. Det blev så optaget, den improvisation, som de her mennesker lavede, og vi lagde den op på internettet. Og så lavede jeg det, man kalder en QR-kode, sådan en 2D-kode, printet ud på en papir, og sat op på stedet, hvor vi havde lavet improvisationen. Sådan en QR-kode, det er jo en form for indskrift. Og det er jo, man kan kalde det graffiti med lyd. For det er noget, man sætter op på væggen, men det er noget, man kan høre, hvis man har en smartphone, der kan læse den her QR-kode. Så hvad skal man kalde det, når du laver graffiti med lyd? Det er selvfølgelig fonograffiti. Jeg synes, det var en... Så gik jeg med det her ord og havde det, og det her projekt, og nu skulle jeg starte et nyt projekt. Og så tænkte jeg, okay, jeg bruger det samme. Så nu hedder det fonograffiti. Jeg er meget glad for ordet, fordi det betyder noget med lyd, det betyder noget med stemme, og det betyder noget med at skrive. Så det jeg godt kan lide ved det, det er, at man kan tale om, at man kan indskrive noget nyt med lyd i nogle forskellige sammenhænge. Normalt så skal man jo ikke starte noget nyt, hvis ikke der er en grund til det. Man skal ikke prøve at lave nogle forandringer, som ikke nogen har bedt om. Men jeg synes, der er et behov for nogle forandringer. Og det har at gøre med det, som jeg kalder kulturel bæredygtighed. Og hvad mener jeg med kulturel bæredygtighed? Der tænker jeg på den evne, som man har i et fællesskab til at kunne forny sig og til at kunne tage nye elementer ind. I de fællesskaber, vi er i, så kommer der hele tiden nye ting. Og der kommer måske også flere og flere nye ting efterhånden, som tiden går. Der kan komme nye slags mennesker, der kan komme nye slags teknologier, og de her nye ting, dem skal vi kunne håndtere, dem skal vi kunne rumme. Så har jeg det sådan, at når man kigger på de fællesskaber, vi har omkring os med en bestemt slags blik, så kan man få øje på rytmer alle vegne. Og det er måske noget, man er især følsom overfor som musiker eller som komponist, men der er rytmer alle vegne. Det kan være biologiske rytmer, døgnets rytmer, det er også arbejdslivets rytmer. Og så de rytmer, jeg især interesserer mig for, det er de rytmer, man bruger, når man meddeler sig til hinanden gennem talen og gennem gestik og mimik og bevægelser og den slags. Hvis man kigger på forskellige situationer i fællesskaber, og hvor der er en masse rytmer til stede, så kan man sige, at nogle gange så er de her rytmer i synk. De fungerer godt sammen. Der kan man tale om, mener jeg, kulturelt bæredygtige fællesskaber. Hvis rytmerne er ude af synk, jamen så er der tale om det modsatte. Jeg tror, vi kender alle sammen situationer, hvor der er nogle rytmer i et fællesskab, som er ude af synk. Prøv at tænke på den situation. Du er til et møde, et meget vigtigt møde, og du skal tisse. Hvad sker der så? Du undertrykker en biologisk rytme, fordi der er en anden rytme, som er vigtigere. Det er en organisatorisk rytme. Vi skal kunne mødes som mennesker. Vi skal kunne sidde sammen i et bestemt tidsrum, og vi skal have nogle aktiviteter, som handler om noget andet end at tisse. Måske er den her løsning ikke den bedste. Marie. Jeg ved ikke, om I kan se det, men det er altså et møde, hvor man har fundet ud af at installere toiletter. Vi har nogle forskellige rytmer. En rytme, som er en biologisk rytme, der skal tisse. En anden rytme, som er, at vi skal sidde her og snakke sammen. Så har vi en løsning på det her.
Man tager nogle eksisterende teknologier og kombinerer dem på en ny måde, så vi kan løse den her arytmi, det her misforhold mellem forskellige rytmer, og bringe rytmerne tilbage i synk. Det er sådan her, jeg gerne vil gøre, som nogenlunde. Ikke præcis sådan noget. Anyway, jeg synes, det er interessant, når man kigger på rytmer i fællesskaber, at de her rytmer, de er alle sammen noget, der eksisterer i tid. Det er de til fælles. Og en anden ting, de har til fælles, det er også, at de er meget konkrete. Det er ikke abstrakt. Det er ikke noget metafysisk. Det er noget, man kan få øje på, hvis man kigger efter dem. Man kan analysere dem. Man kan beskrive dem. Man kan også fortælle dem, og man kan genskabe dem. Og hvis vi for eksempel ser på børn i børnehaven, hvordan forholder de sig så til de her ting? Jamen, de leger med at sige, nu var det nat, nu skulle familien sove, nu var det morgen, nu skulle familien op, nu spiste familien morgenmad, nu skulle faren på arbejde. Det er jo alle sammen rytmer, og børnene har komprimeret dem ned til en meget kort tidspunkt. Hvis nu de skulle lege i lejen i real time, så ville det jo være mange timer i børnehaven, ikke? Det kan børn, det vil sige, det er ikke meget kompliceret, det her med at tage rytmerne og oversætte dem til noget andet. Og det jeg gerne vil gøre, det er at gøre noget tilsvarende, men gennem lyd. Jeg har valgt at fokusere på børn og unge som målgruppe i første omgang med det her projekt, fotografi. Og det har jeg gjort, fordi jeg synes, at det er der, der er det største behov for at sætte ind. Hvis nu man ser på musikundervisningen i skolerne, så kan man sige, var det ikke der, at børnene skulle arbejde med lyd og kompositoriske processer og de her rytmer osv.? Der er bare det problem, at musikundervisning er en stor krise. Altså på den ene side en ydre krise, som er politisk. Altså politikerne har i mange år nedprioriteret musikundervisning og alle de andre kreative fag. Der er også en indre krise, synes jeg, i musikundervisning, som er musikundervisningen, som jeg forstår det, har lidt svært ved at følge med i den virkelighed, som børnene lever i ved siden af skolen, i de andre fællesskaber. Den måde børn har at gøre med musik og lyd og alle den slags ting, det er musikundervisning ikke specielt meget i stand til at adressere. Så når jeg stiller et spørgsmål med det her projekt, så er det ikke at spørge, hvad kan vi gøre for at styrke musikundervisningen. Det er en anden slags projekt, og der findes organisationer, der prøver det. Det er fint, det tager de sig af. Det jeg vil spørge med det her projekt, det er, hvordan kan vi arbejde med lyd som en udtryksform? Og det skal være på tværs af de faglige skel. Det vil sige, det behøver ikke at ligge i musikundervisning, det kan ligge i danskundervisning eller i matematikundervisning, men på tværs af de skel. Men også på tværs af skole og alle de andre fællesskaber, som børn er i. Hvordan kan vi arbejde med lyd på en måde, som håndterer, at børnene er i alle mulige forskellige fællesskaber, hvor de har noget at gøre med lyd? Hvad enten det er musik, eller det er, at de bruger deres stemme og alle de her rytmer, jeg taler om. Og så det andet, jeg gerne vil spørge om, det er, hvordan kan vi udvikle nogle værktøjer, så vi kan arbejde med de her rytmer sammen med børn og unge. Så de kan sætte lyde sammen på en måde, så man kan sætte de her forskellige rytmer, som eksisterer i vores fællesskaber, i spil på nye måder.